Klokken 20.34, torsdag den 16. maj 2019. Hvad Løkke, Lars Løkke, er det rigtigt, hvad jeg hører? Er det rigtigt, hvad jeg hører? Nu hører jeg jo en del efterhånden, jo, men med hensyn til mit privatliv, er det så rigtigt, hvad jeg hører? Der er nogen, der har saboteret mit privatliv i... Ja, i hvor mange år snakker vi om? Den sabotage har jo stået på i... Ja, hvor gammel var jeg, da jeg startede? 24 år? Da jeg begyndte på alt det der hype med 24-årsreglen og sådan noget. I politik i Danmark. Der begyndte den der sabotage, der var 24 år. Nu vil jeg gerne have det på det rene. Hvem er det, der står bag i at lukke ned for mig? Er det en personlig ting fra Venstre og DF og Konservativ, der har følt det personligt ved lov, da der blev vedtaget en hundelov, og dermed ønsket at råbe op, og dermed har gjort det? Er det så Venstre og DF og Konservativ, som har lukket mit liv ned lige siden, fordi jeg har været uenig i, at man går ind og krænker vores ejendomsret? At man går ind og tager en hund og gør det til et våben, som jo ikke er et våben, men er en hund. Fordi så kan alt jo være et våben i dag, jo. Og selv den kuglepen og den blyant, de har liggende på bordet, når I sidder og skriver så fint. Jamen, så kan vi kan da gå i detaljerne. Hvad med de gafler og de ting, vi har ude i køkkenet også? Det kan da også være et våben. Eller hvad med den, hun troede mig med ude foran min dør, som var lignet en strikkepind, men var ikke en strikkepind, men en rørlignende genstand, som ikke havde en spids for enden, men var hul. Og dermed kunne den stadig have været trængt ind i mig. Det kunne jo også være et våben. Er det fordi, jeg bliver ved med at hive op i det, at man har taget min hunde og slået dem ihjel? Og inden at man tog min hunde, så lukkede man mig ned med min telefonlinje, så man var sikker på, at man i hvert fald kunne tage min hunde fra mig. Fordi nu er det nogle dybt seriøse, religiøse mennesker, som har udført de her ting på en religion, som åbenbart har haft en religion ud over min person. Og det er jo det, jeg har været inde på med hensyn til stjernerne på himlen, som er kredset omkring det sted, hvor jeg bor. Nogle ting, som man ikke er ude og fortælle dagens befolkning omkring, ligesom det lille Jesusbarn blev født. Som jo så har noget med jøderne jo at gøre, og lige pludselig har det jo noget med vores folk at gøre, da jeg bor heroppe jo. Og har adelig blod også. Altså, nu vil jeg gerne have det på det rene. Fordi jeg kan jo se, at der har været livgarden, da jeg startede min uddannelse. Der var livgarden var jo til stede, da jeg tog min uddannelse. Jeg har jo ikke rigtig tænkt over det sådan rigtigt. Men livgarden var jo til stede, da jeg tog min uddannelse som automekaniker. Så har jeg jo også datet en, og hende mødte jeg ind over computeren, som også var i livgarden. Som flyttede til Fyn og Odense senere hen. Så har der været relationer til DR, skuespilsbranchen. Men om det har været en direkte, om det har været direkte i den forstand, det ved jeg ikke. Men jeg kan bare se nogle af de her ting, de går sådan meget igen. Også noget med TV5 har også været ind over, og de har også haft relationer til der, hvor jeg er vokset op. Så jeg er sådan lidt træt af det her. Nu vil jeg egentlig gerne have at vide, er det Venstre, der har lukket ned? Er det DF, der har lukket ned? Hvem er det, der har lukket ned for mit sociale netværk i alle de her år? Er det Vestegns Politi? Men så må Vestegns Politi jo have nogle ordre et sted fra. Så vil jeg jo gerne have at vide, hvem der har iværksat de ordre. Nu er det jo sådan, så Claus Jorden, han sagde jo, at jeg ikke kunne holde min kæft. Det sagde han jo på åben tv jo i debatten. Plus han lavede eller hvad det var for noget. Han lavede et eller andet i hvert fald, og så griner han fjovet, hvilket jeg synes er rimelig provokerende.
Det var jo nogle af de ting, som jeg skal finde mig i konstant, jo både på tv og også når jeg er nede og handler og sådan noget. Jeg skal jo finde mig i den her provokation og den her hån, selv fra journalisterne, som også går på, går på tv også og udtaler sig også. Der skal jeg også høre på nogle kommentarer, som jeg udmærket godt ved, at direkte til min person. Fordi nu er det jo sådan, at I lytter til mig i døgndrift, jo, så jeg er jo godt klar over det. Det er derfor, jeg kan være så nederdrægtig bag de her fire væg, som det passer mig jo. Og det har jeg også tænkt mig at være. Fordi det mener jeg har mit privatliv til. Man kan jo bare lade være med at lytte med. Men det bliver der jo heller ikke reageret på, at vi har Politikken, Ekstrabladet og DR og TV2, som jo i døgndrift jo kan lytte til mit private rum her, åbenbart videregive, hvad der foregår bag de vægge her. Nu er det også sådan, så jeg ved også, at nogle af mig fra Socialdemokratiet, som også godt kan lide at komme med de her stikord. Og det her, det er til dagens befolkning. Hvis I sidder og ser politik og sådan noget, så prøv at lede efter de stikord, de bruger. Det kan være, at det kommer sådan meget ud af det blå. For eksempel, du blev langhåret, eller knække et eller andet. Det var fra DF, og det andet var fra Socialdemokratiet, og der kan også være andre ting. Jeg udtalte mig, men det var så i en anden sammenhæng, hvor jeg sagde vagt i gevær. Det hørte de så også nogle gange i forbindelse med en masse på tv af politikerne. Ja, hvad har der ellers været? Der har været mange ting af de her stikord. Nu også efter, at en journalist har været, jeg synes, hun var nederdrægtig, rent ud sagt, nederdrægtig, fordi jeg har jo nogle holdninger til tingene, når man har siddet og lukket mig ned her, og jeg mener ikke, jeg skal sammenføres med noget, der er fransk, fordi at Amalienborg har indgået nogle aftaler, hvor at man så mener, at man kan dele ud af vores befolkning her til den franske befolkning. Sådan noget vil jeg ikke finde mig i. Og derfor har jeg ikke lyst til at overhovedet at være sammen med udlændingen, fordi man har lavet sådan en gang klam, fordi åbenbart man har en eller anden katolsk, så vidt jeg forstår, religion, hvor at man åbenbart anser blodet på den måde andre steder. Men det gør det kristne folk jo ikke. Så derfor er vi jo lidt troet her, kan man jo godt sige. Fordi vi tænker ikke i de retninger, men det opfordrer jeg folk til i hvert fald at være opmærksom på derude. Og det kan jeg jo så også spørge Lars Løkke om. Hvad med hensyn til det der med supersygehusene? Det er jo ikke meningen, at man skal udnytte sygesystemet, vel, til en magtanvendelse, vel? Fordi det mener også dagens befolkning også skal være opmærksom på, at man kan udnytte sygesystemet som en magtanvendelse. Vi har et sygesikringskort, som vi betaler skat til, som lige pludselig kan blive vendt mod os som en magtanvendelse fra et sygesystem i at invalidere os. Og hvorfor det? Jo, fordi de kan få noget til at se ud som om, at man har et problem, og så dermed så kan de lave en hjerteoperation, som man jo har prøvet på med mig. Og jeg vil gerne gøre folk opmærksom på, at der foregår altså noget i Danmark, som ikke bør foregå her. Foregå her. Og derfor spørger Lars Løkke. Lars Løkke, har du noget direkte at gøre med hensyn til, at der er blevet lukket ned personligt hernede i Vadeholmen? Vi er nummer 8 herovre, som snakker godt om Tyskland, men jeg kan forstå, at har nogle relationer til England, som jeg også har haft noget mistanke til Lars Løkke, muligvis også på en eller anden måde havde noget at gøre med England, men det ved jeg ikke, om det er sandt. Men nu vil jeg gerne have at vide, hvem det er, der lukker ned for mine private ting her, så jeg ikke kan have mine ting i fred. Er det fra Venstre, eller er det en socialdemokratisk model, som jo også har ønsket at sammenføre mig? Nu er alt det her, det drejer, fordi at der er et lille stjernebarn, som ikke er et barn længere, men en voksen mand, men de har jo omtalt mig som et barn på tv, når de er gået på landsdækkende tv, så har de jo omtalt mig som et barn jo. Og det har de jo, fordi jeg har jo insisteret på, at jeg gerne vil have en erstatning for, at man har krænket min tilværelse på den måde, så nederdrægtigt, som man nu engang har, ved at pille ved noget så privat som
mit kærlighedsliv med dem, som boede oven over mig, som sjovt nok også åbenbart havde relationer til nogen, jeg har gået i parallelklasse med. Men jeg har på fornemmelsen måske relationer fra Aarhus og til FN muligvis. Fordi at nu er det jo sådan, så jeg påstår jo, at man har fået en fod inden for dørene med alle dem, jeg har kendt lige siden jeg er gået på skole. Fra nogle iranere, som er blevet opmærksom på det her åbenbart, som så er over til Rusland. Og så også muligvis noget engelsk, Texas, et eller andet i den dur. Som så er kommet over midten og her til Danmark. Og det er også det, jeg gerne vil sige til jer, fordi... Nu er det jo sådan, så World Trade faldt jo derovre jo. Og der ville man jo have opført det måske på Ground Zero. Og som I også kan se, så har man jo opført moskéer her i landet inde på Nørrebro også, hvor jeg har arbejdet. Sjovt nok, jeg har arbejdet to steder derinde, hvor der blev opført moskéer. Og jeg har jo så på fornemmelsen, at det har man gjort, fordi man har ville prøve at se, om man kunne dirigere mig i en bestemt retning til en eller anden fredsordning for fremtiden. Men det har man jo bare gjort alt bag min ryg, alt det her. Der har man jo bare været så nederdrægtig, og jeg ved ikke, hvad man har foretaget sig, men jeg kunne forestille mig, at man har foretaget sig noget, som har gjort, at jeg er blevet meget tung i hovedet. Fordi at det er i hvert fald nogle af de ting, jeg kan se, som også foregår her den dag i dag. Hvis jeg har noget teknologi, så skal jeg i hvert fald ikke have det i nærheden af, hvor jeg sover. Det skal jeg ikke, fordi nu er sådan, så pærerne går, og sensorerne går amok. Og når jeg sidder med det, så bliver hele ansigtet på mig brændt af jo. Det er nok nogen af jer, der har bemærket. Jeg har taget skade af det i hvert fald igennem nogle år, at man har åbenbart mere eller mindre grillet mig ved en form for stråling, som åbenbart kan være det internet, som man jo bruger. Og det er jo frekvenser, og det er det samme, som også kører i en mikrobølgeovn. Så det er sådan lidt hen ad det samme. Men en mikrobølgeovn bliver forstærket op med nogle magneter. Men ellers er det jo næsten, det er faktisk det samme, der foregår i en mikrobølgeovn. Når vi er jo oppe på de der 4G, jo, så er det faktisk det samme, som vi også bruger i mikroovnen. Jeg ved i hvert fald, at de tidligere naboer, som jo også fik mig indlagt på et mentalinstitution, de sad jo med noget nede i gulvet, hver gang jeg vågnede om morgenen i hvert fald. Så sagde jeg lige duk ned i gulvet. Plus jeg havde en krig om mig, og hvor jeg kunne lægge mig henne og sove i min lejlighed jo. Men forstår I, det var jo først på et sent tidspunkt. Fordi man har allerede gjort det her altid lang tid før jeg overhovedet lavede film jo. Og det er det, jeg mener. Nu vil jeg gerne have noget indsigt i, hvor den her model kommer fra. Jeg ved i hvert fald, at Aarhus har noget at gøre med det her lort her. Og jeg ved også, at DR nok også er blevet informeret omkring det her. Man har prøvet at sammenføre mig med en araber. Så det fortæller lidt om hvorfra det muligvis er fra. Så har man også prøvet at sammenføre mig med en grønlænder. Og så synes jeg, at det begynder at lugte, fordi så kan jeg jo så tænke lidt tilbage og sådan noget. Og så spørgsmålet er, om det er en fransk royal model, man har ødelagt hele mit liv med. Om det er sådan, man tænker over i Frankrig, og at Amalienborg prøver at redde deres røv nu med det udspil, som man nu engang laver via politik. Og så er det jo også, jeg spørger dagens befolkning i dag, kan vi overhovedet regne med den politik, vi kan stemme på i dag? Kan vi overhovedet regne med det, eller er det et nøje udtænkt udspil fra Amalienborg, som sidder bag i hele mulvitten og trækker i trådene, hvor vi tror, at vi har et demokratisk og et frit valg til at gå ned og stemme. Men så er det måske bare Amalienborg, der sidder og trækker i trådene. Er det sådan, vi skal opfatte det? Fordi at, nu er det jo sådan, så efter EU jo blevet opført, jo, så vil jeg jo gerne lige med en dansk befolkning om, at vi havde en royal dronning her i landet, som blev meget forelsket i en fra Frankrig, ikke? Og så har vi jo så kunne se stiftelsen af EU
Og det er det, jeg mener. Har vi overhovedet noget valg? Eller trækker man i nogle tråde og prøver at få os langsomt til at acceptere det? Fordi at, jeg ved ikke, hvorfor jeg fik den tanke, men den tanke fik jeg, da Paludan han stillede op. Så tænkte jeg, er det her en livgarden-model, man stiller op i politik? Er det et udspil fra de royale, fordi at det er mislykkedes med den integration, som man muligvis havde planlagt fra Frankrig af? I at sammenføre den danske mand? Men det vil jeg gerne have noget indsigt i. Jeg vil gerne have noget indsigt i, hvad det er, man har foretaget sig her, og hvad man egentlig bilder sig ind. Jeg har krav på i hvert fald 1 million i erstatning, på den måde, man har krænket mit liv og lukket ned for det. Og sidde og dirigere mig i en bestemt retning. Vi har en næger over i Lyngparken herovre, som blandt andet var med til at tage min hunden her. Og jeg vil gerne have at vide, om det næresvin, det panser næresvin over i Lyngparken, om han har en større finger i at pille ved mit liv her. Fordi at nu er det sådan, så jeg har haft et kontrovers med den mand på et tidligere tidspunkt, hvor jeg kom kørt i min bil, hvor spasseren han kom helt over til mig. Og så kan jeg se, at det her udspil langsomt så har udviklet sig senere hen. Og jeg kan jo så se, at det kom fra Rødovre politistationen. Det var jo der, man iværksat det her hundekorps, som gik ud og tog folks hunde jo. Sjovt nok, så kom den her mand også fra Rødovre politikorps, hvilket jeg undrer mig lidt over den dag i dag, og kører sin store firehjulstrækker, som i hvert fald ikke er typisk dansk. Der er sådan lidt amerikansk, eller sådan lidt fransk, eller udlandsk over det i hvert fald. Også med en stor jødeskæg igen. Så den her religion vil jeg gerne... jeg vil gerne have det her lort frem i lyset, fordi jeg vil ikke finde mig i det af min person. Og derfor kræver jeg, at Lars Løkke i hvert fald kommer ud og siger... og i hvert fald giver mig en ordentlig forklaring på, hvem der har siddet og lukket mit liv ned her og prøver at sammenføre det ind på en mental institution. Hvilket jo udmærket godt ved, at aldrig nogensinde kommer til at lykkes, fordi det skete jo kun én gang, fordi jeg kun skulle snuse til, hvad det i virkeligheden var, der foregik her. Jeg ved jo så, at jeg blev taget imod fra folk fra Slagelse kaserne jo. Så jeg ved udmærket godt, at man har udnyttet kasernerne i Næstved og i Slagelse i hvert fald, ind over den her model her. Så vil jeg gerne have at vide, om det er fordi, at jeg har nogle russersvin, som er imod et eller andet. Men så vil jeg da gerne have at vide, hvordan kan det lade sig gøre her i landet? Så det tror jeg ikke, det er. Jeg tror, at det er en model herindefra, og derfor spørger Lars Løkke, har du givet ordre til at lukke ned for min private kommunikation? Har du? Du er statsminister, så du har i hvert fald indsigt i, hvad der er, der foregår. Så vil jeg gerne have noget information omkring det i hvert fald. Er det et udspil fra Socialdemokratiet og Venstre? Er det en model, hvor man har gået i samarbejde, fordi det er en integrationsmodel? Eller hænger det her anderledes sammen? Er det her en religion? Er det fordi, man har en religion, eller man tror på noget ind over befolkningen om, at der er guder og sådan noget lort, og så har man sådan et udspil inden for Christiansborg, fordi at man altså har besat det her land og udmærket godt ved, hvad det er bygget på, eller hvad? Nu vil jeg gerne have nogle svar, og jeg vil gerne have mine ting i fred. Og så vil jeg gerne have, at I åbner op for den linje. Eller er det bare amerikanerne, der er syge i hovedet? Fordi nu er det jo amerikansk, det jeg bruger. Jeg kan se, at jeg får derfra, og så får jeg den anden side fra. Jeg får Rusland og Amerika. Jeg er ved at være lidt træt af det egentlig. Får jeg snart noget, der er dansk? Med dansk tekst på, med danske ansigter, danske profiler, folk, der snakker dansk. Ikke russisk, ikke amerikansk, ikke fra Tyskland, ikke fra Frankrig, ikke fra England, men herfra. Men medborgere i det her land her. Nej, ikke dem, som går og sætter en finger op i tændingen, som åbenbart ikke fatter, hvad det drejer sig om, hvad man har udført ud over mig. Som man åbenbart finder helt okay, siden man sætter en finger op i tændingen. Fordi nu er det sådan, så jeg vil gerne lige minde jer om. Den undskyldning har jeg jo kun fået, fordi man har siddet og lukket mit liv ned.
Det er jo den undskyldning, I har kunne få jo ved, at I har siddet og saboteret mit liv som en ung knægt i det her land, som bare prøver at finde en dansk kærlighed. Jeg har måske nogle stykker, inden at jeg endte op sammen med en, men det kom jo aldrig til at lykkes, fordi jeg åbenbart havde en eller anden gammel spasser her, som åbenbart muligvis har lukket ned for det. Men han må have fået nogle ordre et sted fra, fordi han kan da ikke have fortsat med det der og kørt solo. Han må have det et sted fra jo. Og det er også derfor, jeg ikke har gjort noget ved noget som helst endnu, fordi jeg vil gerne til bunden i, hvem det er, der har noget med det her at gøre her. Om det er, hvor Vestegnen har de her ordre fra. Jeg er kun skarret ud, fordi man har siddet og isoleret min røv i Vadeholm her. Ja, det gjorde jeg først efter, at jeg havde lavet film. Men man sad og lukkede ned for mine private ting allerede lang tid før jeg lavede film, og lang tid før jeg fik den fokus fra alle i mediebranchen. Er det sådan, man laver stjerner? Eller kommer stjernerne ind i verden her, og så tager man ejerskab på dem, og så pumper man dem rent ud sagt i hovedet og røv hele deres liv? Ja, fordi der er nok mange stjerner derude, der nok aldrig nogensinde ville opdage det, og så havde de nok haft succes med det, og de ville måske aldrig opdage, at de var en stjerne. Jeg vil gerne have noget svar nu her, op til det her lortevalg her. Fordi jeg hang mig bare lige ved, at vi kan godt lige åbne lidt op. Det hørte jeg noget om. Så jeg vil egentlig gerne have at vide, om det er en venstremodel, når man siger sådan, fordi jeg ved meget godt, når I siger nogle stikord for at prikke til mig, så er det venstre, der sidder og lukker ned for mig. Jeg kan jo bare forstå i hvert fald, det sidste udsnit med hensyn til mentalhospitaler jo, at man har prøvet at gerne ville sammenføre mig med nogen fra Kina af, så vidt. Jeg tror, jeg i hvert fald har forstået det rigtigt i hvert fald. Nå ja, jeg kan godt lide kinesere, jeg kan godt lide kinesiske kvinder, det er der bevares. Men nu er det bare sådan, der er ikke nogen, der skal blande sig i det der fra Amalienborg. Eller FN, eller en eller anden fransk sindssyg lortemodel. Jeg skal ikke blande jer i mit liv overhovedet. Jeg skal ikke have noget af jeres lort, lige så snart der er nogen, der hentyder til det. Jeg skal ikke have en skid af jeres lort, du. Der var en gang, jeg havde sprunget på det sådan der, uden problemer. Men i dag, nej tak, lige snart der er nogen ind over mit liv, du, så er jeg tændt af. Sådan er det bare. Jeg skal ikke have noget som helst overhovedet. Du. Jeg skal have at vide, og jeg skal have nogle svar. Og så skal jeg have den der million, som I skylder mig. Jeg skal ikke have andet. Jeg skal have en million for det, jeg foretager her. Minimum i hvert fald. Hvis det er et udspil, man gør mod kontanthjælpsmodtagere, så har vi i hvert fald krav på at få lavet nogle ting om med hensyn til kontanthjælpsmodtagere, at de skal finde sig i at blive lukket ned i døgndrift. Det tror jeg i hvert fald, der er et eller andet, vi ikke betaler skat til i hvert fald. Der er et eller andet, vi har misforstået i hvert fald. Jeg har i hvert fald ikke betalt til et skattesystem, der lukker kontanthjælpsmodtagerne ned socialt fuldstændig som en udryddelsesmodel. Jeg kan ikke forstå, at det her overhovedet kan foregå i vores land. Jeg vil gerne have at vide, hvor det kommer fra. Jeg får noget med russisk tekst, og jeg får noget fra Amerika. Så får jeg nogle gange nogle andre steder fra. Nå, sådan så. Personligt har jeg jo ikke noget imod Rusland, eller Amerika, eller Tyskland, eller Frankrig for den sags skyld. Men der er nogen, der sidder og saboterer mine ting, og så har jeg noget imod det, og så vil jeg gerne have nogle svar. Man skal ikke komme med en eller anden løgnhistorie. Jeg vil gerne have nogle svar for, hvem der lukker ned for det lort her. Nu kan jeg se, hvilke nogle nejestreger man laver i hvert fald i politik i hvert fald endnu en gang. Og så er det, jeg stiller spørgsmålstegn til, hvilken land det er, jeg egentlig bor i. For jeg ved det ikke længere. Så klog er jeg blevet på alle jeres lort. Jeg vil gerne have at vide, hvilken land jeg bor i. For jeg bor ikke i Danmark, ifølge politik i hvert fald. Så kan jeg se, at der er et udspil, der er ejet af nogle andre. Eller den politik, der bliver ført, i hvert fald kommer andre steder fra. Så mener jeg, at der er noget oplysningspligt til dagens befolkning af danskerne i dag. Ja, man kan bare sige, at jeg er skør og sådan noget. Det er også helt okay. Men som I jo kan se,
så er der altså statsminister og præsidenter og meget andet, som kører hele deres show på bare nogle småting, som jeg sidder med. Så ved at sige, at jeg er skør i hovedet, så siger jeg også, at jeg er statsminister og også er skør i hovedet. Det vil jeg gerne lige minde om. Nogle gange, så er noget af det med overlæg, vil jeg gerne have lov til at sige. Det er fuldt ud overlæg. Altså, jeg kan godt sætte mig ind i forskellige roller, og dermed så køre showet. Men nu er det her bare en personlig ting. Man har saboteret mit liv her. Man har blandet sig i mit sexliv. Fy for satan, blandet sig i mit sexliv. Hvad fanden er for noget? Skal man have 10 soldater stående og glo på en, mens man har sex? Hvad så? Er der så også en af soldaten, der skal prøve hende af for at se, om hun er god nok, eller hvad? Hvor fuck er vi henne snart? Og hvis jeg ikke hopper på, så hopper en af soldaterne på, eller hvad? Eller hvordan skal jeg forstå det her? Det er sådan, man har prøvet at udrydde mig med. Man har haft de her soldater jo ude fra landet her, som jo er kommet herind jo, og har taget almindelig arbejde som det ene eller andet jo. Og så har man jo kørt den her udryddelsesmodel jo ved at lægge anden på dem, som jeg havde godt øje til jo. Altså, nu er det jo ikke bare en normal ting det her. Selvfølgelig er der noget kamp over stregen, når man skal have fat i en unge og sådan noget. Men det har jo ikke været en normal ting. Det har jo været en direkte model, hvor man har gjort det jo, for at sabotere det for mig. Fordi så når jeg har fået held med at få deres nummer, sådan noget, så må jeg så lukke ned for min linje jo. Så må jeg så været så nederdrægtig, at man har jo gået efter de kvinder, jeg har haft kontakt med, for at få dem på andre tanker, for at få dem væk fra mig. Så må jeg jo selv score dem jo. Det er jo det, man har foretaget sig jo. Og så er det godt være, at det har været jeres klassekammerater, eller et eller andet arbejdskollega, eller et eller andet. Men så kan jeg fortælle jer, at det har det altså ikke været. Det har været en organisation, som har haft et rigtig godt øje til mig i hvert fald. Har ønsket at sabotere det for mig, for at udrydde mig, så de kunne indtage hele lortet her, og styre os alle sammen, og få en del af kagen her. Jeg kan jo lige at vide, hvor mange af jer, der har fået børn med det lort, du. Det er også derfor, jeg spørger, er det jøder? Er det her jøder? Er det virkelig jøder? Nu er de stjerner op på himlen, så er det en jødemodel? Er det jøderne, der gerne vil have en del af os her, sammen med de katolske møgsvin? Er Lars Løkke, er du katolik? Er du? Det kunne vi godt tænke os at få noget indsigt i. Er Liberal Alliance katolikker? Hvad med konservativ? Er de katolikker? Hvorfor får vi ikke noget svar om, hvad de i virkeligheden er? Har vi nogle partier, der bliver repræsenteret af folk fra Israel? Af de jøder? Det vil jeg da også gerne have noget indsigt i. Vi ved i hvert fald, at Liberale Alliance muligvis har nogen, som er muslimer. Naser Khader er nok muslim, ikke? Jeg ved ikke, om han er praktiserende muslim. Hvad mener, hvis der er noget om, at han er muslim, ikke? Så har vi allerede religion i hvert fald inden for dørene, ikke? Det vil sige, så går man vel også ind for sammenføring, så synes man vel, det er okay. Så ser man det vel som en god løsning på integration. Jeg er ikke med den der integrationsmodel længere. Jeg ved ikke, hvad det går ud på. En raceudryddelse. Og det er jo derfor, man flager så højt med det jo. Med integration. Integration, det er jo en raceudryddelse af vores folk herop. Man deler liv ud af kagen, og så kommer man alt det der integrationspis. Om det er godt integreret, det er godt integreret, så kan vi godt få nogle flere op, og så bliver vi mindre og mindre herop. Og Amalienborg derinde, de synes sikkert, det er helt fint. Det er vel dem, der støder hele showet i at omvende hele vores folk til at blive et mix. For så er vel ikke nogen, der kan pille ved alle deres politik og deres lort og gennemskue hele lortet. Nu synes jeg, det er nok det her.
Jeg vil gerne have nogle penge. Jeg vil gerne have nogle penge for alle de år, man har saboteret mit liv her. Nu er det med mig nok, du. Som I jo kan se, hver gang sommeren er kommet, så er de jo prøvet at scenesætte, så de kunne indlægge mig op på et mentalhospital. Tror jeg selv på, at jeg skal have noget af deres lort derude? Altså, at de er jo stupide. De er jo fuldstændig hjernedøde. Man kommer derind, og man skal høre dem stå og diskutere min situation, hvad jeg skal have. Og så fatter de slet ikke noget af det, at det er dem, der er problemet. Hvad fuck er det for noget sygeligt pis, altså? At rode og rave rundt med andre menneskers liv, mand. Det er dem, der tænder mig af, mand. Og det falder de ikke en skid af. Det er socialdemokratiske røgen, sindssyge mentale lortehospital, mand. Nå, vi er syge her. Nå, men er det så ikke bare på sin plads? Der er noget med en lov, hvor der står skrevet, at patienten har ret til indsigt i sin egen sygdom. Så må jo ikke bare sige, det er en mental sygdom, hvis man ikke oplyser om, at det er en fysisk tilstand, der forårsager en mental diagnose. Men nu ved vi godt, at jeg fejler ikke noget mentalt, jo. Altså, jeg er da jo fint. Jeg er bare blevet bestrålet ekstremt i min egen lejlighed her, jo. Når jeg har siddet med min telefon eller et eller andet, så har jeg jo haft andre mennesker, der har været på, og dermed har jeg jo blevet ekstremt brændt af i hovedet, jo, så det går ud over mine øjne og meget andet også, jo. Og sjovt nok, så forstår folk det ikke her, men det er som om, at de ikke vil forstå det. Og det stusser jeg mig nogle gange over. Hvorfor de ikke forstår det, at jeg bliver brændt af i min egen lejlighed, hvis jeg sidder med det lort. Nu vil jeg gerne have, at Lars Løkke som statsminister, han går ud i hvert fald og melder ud, hvem det er, der har siddet og saboteret mit liv. Om Venstre har noget at gøre med det, for det vil jeg gerne have indsigt i. Jeg har haft nogle mennesker, der har sagt, at det er Venstre, så vi vil gerne have noget indsigt i, om det er Venstre. Er det Venstre, Lars Løkke? Jeg ved, jeg udnytter jer lidt af mine ord. Det er også helt fint. Så bliver jeg glad, hvis jeg kan pille ved politik og Danmark på den måde. Det med Hjort, han laver der, det vil jeg så ikke... Det synes jeg er ned og drægtigt, fordi han drikker for meget vin og kører lidt for mange luder og noget. Altså det, og så skal manden lave sådan noget på åben tv til min person. Det synes jeg er ned og drægtigt. Jeg ved jo godt, hvad han er for en, jo. At jeg ikke kan holde min kæft. Hvad er jeg skal holde min kæft med? Hvad er det Venstre mener, jeg skal holde min kæft med? At de udnytter mig i hovedet røv, eller hvad? Hvad er det, jeg skal holde min kæft med, Venstre? Det vil jeg da gerne have at vide, fordi det sagde Claus Hjort jo. Jeg kunne ikke holde min kæft, jo. Så hvad er det, jeg skal holde kæft med? At man udnytter mig til Venstres vinding, eller hvad? Lars Løkke, nu er det på tide, du kommer ud i hvert fald og fortæller mig i hvert fald helt præcis, hvordan det her det hænger sammen. Og hvis det ikke er Venstre, så er det jo helt fint. Altså, jeg kan specielt godt lide din person. Jeg synes, at du er god til dit håndværk. Men fordi man er god til det, er jo ikke ens betydende med, at man er fin i kanterne. Jo. Men altså, sådan er politik jo. Men nu vil jeg gerne have noget svar på det her. I ved udmærket godt, i den situation, jeg har siddet i alle de år hernede, hvor man har boykottet med et net. Nu ved jeg nemlig, at man har, at sjovt nok har der været inder og sådan noget lort, og det kan jeg jo så mistænke i hvert fald over i nummer 8 i hvert fald, hvorfor der bliver lukket sådan nogle ting ind i mit lort, i min ting her, når jeg er dansk, hvorfor jeg har set dem, som jeg har set igennem årene, igennem min IT. Og hvis det er den der engelske spasser herovre, så vil jeg også gerne have noget indsigt i det. Og om statsministeren, han er i ledtog med den mand, som sidder og lukker ned for min ting. Nu har jeg jo så alle mulige andre knold og tot derude også, som synes, det er cool. De synes, det er skide cool, og lige, at jeg får lige et eller andet, når det er muligt. Jamen, det burde jo ikke være sådan, at de synes, det er cool, at jeg lige får et eller andet, når det er muligt. Det burde jo være muligt hele tiden, at jeg får et eller andet af dem jo. Men det er man jo lukket ned for.
Det burde jo være sådan, at jeg kunne have en dialog med, om det så er fra Rusland, eller om det er fra Frankrig, eller om det er fra United States of America, eller Tyskland, eller wherever. Men det umuliggør man, ja. Så sidder man og styrer mig i en bestemt retning. Grønlænder, inder, hvad har vi ellers? Araber og palæstinenser og tyskere og jeg har en masse andet også. Og så tænker jeg bare, hvad med alle dem, som jeg var interesseret i? Som ikke havde noget med det der lort at gøre? Hvad med alle de danskere, jeg har mødt? Hvorfor skal jeg korrigeres ind i et eller andet syd fra mig af? Fordi vi har nogle sindssyge mennesker med et eller andet X og deres blodmix og deres sindssyge. Nu har vi også haft politikken herop, som har, han stjæler jo også information og sælger det til Aldi og sådan noget. Og står og snakker tysk til mig ude i haven og siger, at han er ledtog med dem, som brænder mig af, når jeg vågner inde i min lejlighed. Skriver til mig, at han er i ledtog med dem, som sidder for politikken. Og den der mand ovenpå fik jeg ved, at en ude på vejen var fra Texas af, men han var sammen med en kvinde, som sad for security for kommunen, og så vil jeg egentlig gerne have at vide, hvad det er, det går ud på egentlig. Og den mand ovenpå, han havde sagmål fra Liberal Alliance på sin venneliste inde på Facebook. Så vil jeg gerne have at vide, hvor det her det kommer fra. Er det Liberale Alliance, der er sindssyge, eller hvad? Fordi de repræsenterer teknologien, og de mener, at sammenføring er okay nu. Fordi at de har jo også muslimer inde i deres parti. Er det en Liberale Alliance-model, hvad? I at sidde og styre danskernes liv herude, og tvinge den sammen, når det er muligt at tvinge den sammen med udlændingen? Så kan de sige til os, at det er tyskere, men så er der ikke en skid med Tyskland at gøre. Så er det en eller anden fransk, russisk, sindssyg, muslimsk lortemodel, eller hvad? Nu vil jeg gerne have svar på det her. Og jeg mener, at statsministeren han skylder mig i hvert fald enten at sende et personligt brev til mig, hvor der står i, hvordan situationen er her. Der må være nogen, der kan skrive et eller andet til mig i hvert fald, omkring hvad der er, der foregår her i hvert fald. Nu vil jeg gerne have noget indsigt i, hvem der sidder og lukker mig ned i døgndrift. Og hvis det er Venstre, så vil jeg gerne have indsigt i det.